Det var det selvfølgelig lige omvendt. Bum. Sådan der. Ja. Så er det Frederik. Vi har også en nationalflag. Rødt med gul kort. Skåne. Tegn til Tortja. Jeg får en skideball. Nej, det er fra gode kort. Ja, så siger jeg lige blå. Blå. Ja, det er også genialt. Ja, så skal vi se. Kan vi komme af med de kort, man fik op på hånden? Det håber jeg lidt. Det er blot med et hvidt kryds. Sådan der. Og Jamaica-flag. Det er grønformen nede og stortøj til venstre. Nej, jeg kan kun få halvdelen. Så er du blå? Ja, nå. Så vi har noget gult. Ja. Hvad skal man sige? Man skal være provokerende for alle jo. Gør vi sådan der. Og tilbage igen. Hvad for en vej kører vi? Vi kører hen mod mig, og jeg bliver allerede underlig. Han siger Uno allerede. Der er mere spræl i den telefon, end jeg regnede med. Skal du stille Jeg tror, den er levende. Hvis der. Hvis ikke du kan stille, ja. Eller så stil den foran, hvis der. Så den ikke glider. Nå. Det her går bare aldrig, det her. Jeg ved, jeg får røvfuld, når jeg ligger det her kort. Det her, det bliver bare ud over min... Ja. Jeg kan ikke gøre en skid. Det er mig. Ja, du er allerede færdig. Jeg vidste det. Hvad? Er du allerede færdig? Det der. Det var da utroligt. Jeg har fået traumer. Jeg har fået traumer på livet. Jeg har seriøst traumer. Har du stadig kort? De er der. Så vil jeg have været. igen. Nå. Hvem er det? Hvem er det? Det er dig, tror jeg. Nej, Frederik har lige lagt, så det er Mike. Jeg har traumer. Jeg vil så gerne jorde dig, men du jorde mig. Det går bare aldrig. Hail to the king. Ja, det kan jeg se. Det plejer at være mig. Seriøst. Blå. Det er ligesom at se en, ja, en fane, der ikke kan falde ned fra himlen. Så det vil sige, ja, sandt. Ja, så siger jeg Uno. Og jeg kommer til at hyle. Ej, forhåbentlig ikke. Hvem hvad hvor? Det er dig. Nå, fint. Det kører bare ikke for mig. Jeg siger pas. Så siger jeg grøn. Ja, så siger jeg blå. Ja, jeg kan lige se det for mig. Chokplads. Jeg siger pas. Så det er sådan der. Tak. Så siger jeg alle Uno. Ja, Nej, den kørte, det er faktisk ikke dig. hvem hvad hvor? Det var Frederik. Desværre du. Og så kan verden køre helt forfra. Jeg får seriøst traumer. Nå, men det er stadigvæk dig. Blå. Hvad det kan være? Jeg kan ikke komme af med dem. Det er som ked. Nej, det var det ikke mig. Det er fordi, du Nej, synes, jeg mig skulle også før. lige til at sige. Nå. Pas. Uno. Jeg håber ikke, det Så er det dig, Mike. Jeg sidder seriøst og græder over de her kort. Og det bliver bare ved.
springe over. Så er det dig, Frederik. Nå, Nå, du er færdig. Frederik er færdig. Nå, men så er det jo dig, Mike. Så er det ikke mig. Må jeg flette nu? Jeg har stadig noget. Det er det værste, der nogensinde er sket for det her, mand. Ej, det var det så ikke. Det kan være, det... Det kunne have været værre. Nå. Så siger jeg Uno. Hvad er du for Det en? er Uno. Så gør jeg sådan her. Nej, okay. Uno! Og det skete bare ikke. Færdig. Ja. Ja, og så kan jeg ikke mere. Pas. Ved du, hvad jeg har lyst til at sige? Woohoo! Nej. Endelig blev det. Øv.